God dag og velkommen til Danske Europa Universalis 4 Tutorials. Jeg er The Punisher Bo, og i dag der skal vi kigge på, jeg sagde sidste gang, vi ville kigge lidt på videre på noget med det her med merchants og diplomater og sådan noget. Vi tager nogle afsnit for sig selv. De får nogle afsnit for sig selv, fordi i dag vil jeg lige kigge på noget andet først, som jeg lige synes er lidt vigtigt. Det er nemlig det hernede, der hedder Map Modes. Forskellige map modes, hvor man kan se forskellige ting om sit land, og man kan gå ind og ændre de her map modes også. Det vil jeg også lige kigge på et øjeblik. De map modes, som er her, de har også nogle keys. Der er nemlig 10 keys. Q er den første, som I kan se. Terrain, det er hvordan terrænet er. Bjerge, nogen har bjerge, nogen har skove, nogen har noget andet. Hvis vi går tilbage og kigger på political, det er hvordan landene er delt op. Det her, der kan man jo ikke rigtig se landene, og man kan se nogle grænser stille og roligt. Men så kigger her, så kan man se landene. Der er også noget her. Kan du se Pyrenæerne, the Pyrenees. Herovre har vi også the Alps, eller Alperne. Og der kan man altså ikke gå igennem. Det vil sige, hvis man skal igennem Alperne her, så skal man enten gå udenom her, eller udenom her, eller igennem her ved Waldstätte og Milan. Så man kan faktisk få lukket fuldstændig af med Waldstätte, Südtirol og Treviso, Nice, Cuneo og Piedmont. Hvis man har de tre, de to og Waldstätt, så kan man faktisk få buret hele, hvad hedder det, hele Italien ind herover. Not bad, not bad at all. Der er også noget med noget terræn og sådan noget, det vil vi komme tilbage til på et andet tidspunkt. Det er ikke det, som vi kigger på nu. Vi kigger nemlig på forskellige map modes. Altså, vi har den her, som var den første. Terræn, political, som viser, hvor landet er. Det næste handler noget om, hvad hedder det, hvor forskellige trade zones er. Og hver trade zone har et sted, hvor man kan sende en merchant hen. Enten så kan merchant sende noget trade videre, eller han kan hente noget trade, men det vil jeg snakke om i en senere video. Den næste her vi har er unrest, det er hvor sure folk er. Vi kan kun se unrest i vores eget land, og de er ikke spor sure, de er glade. Du kan se her, -8, -8, -8, det vil sige, -8 betyder, at de er meget, meget, meget glade for os. -10 heroppe, wow. Næste religious map mode kigger vi på sidst, og jeg skal lige sige, siden sidst har jeg lavet en command, der gør, at vi kan se hele verden. Så kan vi også se de andre religioner. Animist, Nahutu, hvad hedder den? Ja, Nahuatl, Sunni, Fetishists, Shia, Hindu, Vajrayana, Confucian, Buddhist, vi kan se, det er også Sunni herovre, Hindu hernede, Animist, ja, hvad er det her? Kendo, hedder det Shanto? Shanto. Okay, og Tengri er de så heroppe, hedder det jo. Ortodox også, katolikker. Senere vil der komme flere til. Der vil komme reformerte og protestanter heroppe. Det er ganske forfærdeligt. Men ja, victory cards. Det ved jeg ikke, det vil jeg. Colors the province according to which victory card they belong to. Det ved jeg ikke, det var for høj. Jeg vil hellere have areas på. Huh? Ja, skift nu bare over til areas. Sådan, areas. Det. Areas kan hjælpe os lidt med at fortælle os om, for eksempel når man skal lave noget, der hedder states, som jeg vil komme tilbage til på et senere tidspunkt, så skal man bruge sådan et area. Så skal man se, for eksempel hvis jeg tog det her område, som area, som hedder Seine, jamen så ville det Paris, Nemours og Champagne være i den, og så statede jeg den, og så ville jeg få flere ting ud af det. Mere produktion, mere tax, mere forskellige ting. Så men man kan kun state et vist antal provinser, alt efter hvilket styreform og sådan noget du har. Ligegyldigt. Men det kan man, her kan man gå ind og se de areas. Der er forskellige areas. For eksempel Danmark. For eksempel er Jylland og Sønderjylland ikke en del af den area, der hedder Danmark herovre. Det burde I lige tænke over. Kun Fyn og Sjælland. Nå, vi skal videre. Estates vil jeg ikke snakke så meget om. Her kan man se, om det er de religiøse, eller det er, hvad hedder det, nobility, eller det er, hvad hedder det, handler, traders, som har, som kan have fået tildelt forskellige landområder. Det koster noget, og har nogle fordele, sådan noget. Det vil vi komme ind på et tidspunkt. Det kan man se her. Development, det er, hvor meget provinserne er værd i forskellige development, det kan man også se. Der er meget herover, som ikke er særlig meget værd, men der er mange provinser i Europa, som er meget værd. Og især i mit land. Nej, hvor fint. Det er godt. Det er vi glade for. Hold da op, hvor
videoen den kører sådan lidt langsomt, opdaterer det langsomt, det ved jeg ikke, hvorfor den gør. Det er også lige meget. Næste, det er, hvor meget teknologisk fremme de er. Nu er vi slet ikke startet spillet, så Europa er på samme niveau, faktisk på samme niveau som os som kineser og sådan noget her, mens den nye verden, ups, de er ikke særlig fremme. 2-2-2 og herover 1-1-1. Wow. Men Kina, 3-3-3, ligesom her. Det, der bare vil ske, det er, at institutions, som jeg talte om på et tidspunkt, som gør, at hvis man ikke har embraced dem, så koster teknologi mere, jamen, de udspringer altid i Europa. Så det er sådan lidt eurocentrisk ting. Og så med tiden vil teknologien i Europa derfor være bedre end resten af verden. Too bad. Og det sidste, vi vil kigge på, det er loot map mode, som kigger på, hvor meget loot der er, når man er i krig. Det skider vi slet ikke kigge på lige nu, fordi det er ligegyldigt. Skal vi se. Jeg har valgt, ud over development her, så skal der også være det, der hedder trade goods. Så kan man se, hvad er produceret i forskellige provinser. Provins kan kun producere én ting. Det er vin, eller det er klæde, eller det er mad, eller det er kover, eller forskellige ting og sager. Hvad det betyder, vil jeg også kigge på et andet tidspunkt. Men det kan man se her. Man kan også, nu højreklikker jeg på, klikker bare på areas, add another map mode. Det kan også være, hvilken kultur har de, eller hvad for en government type har de forskellige, hvor glade er et land for mig, eller er der nogle koalitioner, trade leagues, altså alt muligt. Manpower, man kan få alt muligt lov at se. Man kan selv vælge, hvad man vil hente. Nu det her, jeg har bare valgt de her, fordi jeg synes, de var interessante. Det var de mest interessante. Så, ja. Om det er vinter, klima, alt muligt. Alt muligt, alt muligt. Og faktisk en heroppe, jeg så, som jeg synes faktisk var ret spændende. Det var ikke culture. Det er næste, ikke? Nå. Oh, opinion. Opinion. Men den vil jeg ikke lægge her, den vil jeg lægge sammen med unrest herinde. Højre klik, add another, og så går vi ind og siger, ikke unrest, opinion. Ja, så kan vi se, hvem er glad for os. De er lidt sure, Castilla, Austria, England er meget vrede på os, og Borgonia er også rigtigt, men resten de er sådan lidt halvlunkne. Gå ind og kig, 25. Man skal have dem over, gerne over 100, det ser rigtig fint ud. Når man sådan gør det. Så trykker jeg, så kan jeg vælge mellem dem. Jeg har også mine shortcuts på keyboardet her. Q, W, E, R, T, det er de øverste. Y, U, I, O, P er de næste. Smart, det er sådan, det fungerer. Men altså, den nye verden, der er ikke så mange lande, som I kan se. Og de er fragmenteret i alle mulige små, bitte lande. Så. Og så kan man sige, er der kun de her provinser? Nej, der er masser af provinser herovre. Prøv at se her. De er bare ikke koloniseret endnu. Og det er det, som man kan gøre på et senere tidspunkt. Hele vejen rundt om her. Hvis jeg går ind og trykker på trade mode, så kan man faktisk se, alt det, som er gråt her, det er det, som ikke kan koloniseres. Kun det, der er gråt. Og Panama her, det har bare en lyseblå farve. Det er ikke, fordi det er. Alt det her grå her og her og her og her og deroppe også kan ikke koloniseres. Men det her op kan for eksempel koloniseres. Grønland har to provinser. Eriksfjord og Vestbygden, for eksempel, ja. Så der er også store områder i Afrika, som ikke kan koloniseres. Og der er også områder herover i Australien, her. Der er også heroppe i, hvad hedder det, Himalaya, som heller ikke kan, og helt oppe i toppen heroppe kan heller ikke. Så, ja. Men altså, det var lidt om map modes, lidt om Terra Incognita, som det hedder, Wasteland, der hvor man ikke kan gå hen overhovedet på nogen som helst måde, og hvordan det fungerer. I skal have tak, fordi I kiggede med. Smid et like, hvis I synes om det, jeg går og laver her, og subscribe i kanalen, hvis I vil vide næste gang, der kommer et nyt afsnit. Næste gang, så vil jeg begive mig ud i at fortælle noget om trade, købmænd, handler, sådan noget der. Tak for i dag. Hej.